Hvad vil du lave i dag? I dag vil du trække vinderne. Ja, det må også være konkurrence hos jer, ikke også? Kan du prøve at tage en fra IKAST? Yes. Og giver til mig. Og så vinderne hedder Winnie Straub Jensen. Ja. So number 2, Henning. Ja. Okay. Og Henning, the winner er Tanja Petersen. Det ved jeg ikke. Og så fra Holstebro. Der. Sådan. Ups. De Holstebro vinderne er Bolette Lisbud. Ja, alle sammen vinderne bliver kontakte os på Facebook. Besked. Ja, tak for i dag.